Hvad så, fæsser? Godt, så er jeg begyndt min video. Ja, jeg er ked af, at det har gået lang tid, men... Bup, bup, bup. Det er lidt svært. Jeg er klar, så det gør du. Jeg er klar. Stonefish. What is stonefish, Perla? Ja. Stonefish. Kom nu, kom nu, kom nu, jeg beder dig. Kom nu, kom nu, kom nu. Prøv at gøre sådan en. Åh, du skulle også lige da, da, da. Hvad sker der i den? Prøv at se. Wow, jeg fik ingen skade. Thanks. Taken three. Stonefish. Stonefish, stonefish, stonefish. Åh, forresten, jeg har fået balloon. Jo, det er det. Dark Shadows. Altså, den har jeg lavet på det. Lone Ranger of the Witch. Johnny Depp og Armie Hammers nye film. Og jeg kender overhovedet ikke Armie Hammer. Jeg sagde bare Armie Hammer. Seriøst, jeg mener det, jeg kender ham ikke. Okay, vi kender Armie Hammer. Nå, nej. Jeg har hørt om det før. Okay, så. He was the man to use hey, god søn. The night. Og også hvis I kender den sang, så skulle jeg vist komme til at sige og se en video lige så søde. Så ned, kom så. Jo, det bliver alt for voldeligt det her. Jeg bare rulle stopper nu, det bliver alt for voldeligt. Hvis jeg bliver med. Men jeg har også sagt til jer, at hvis I ikke kan lide at se det, så stop med at se mine videoer, for I er meget lovlige. Det er dødsudspil, okay? Love is blindness. I don't ever see what you love. Og jeg lige så. Shit. Hvis det bliver alt for voldeligt, så må jeg hellere kigge på en hus. Jeg må godt kigge. Det er meget spændende. Åh! Oh. Jeg fik bare en stonefish. Nej, det er stonefish. På engelsk hedder det stonefish. Stonefish. S-T-O-N-E. Okay. S-T-O-N-E-F-I-S-H. Stonefish. Jeg håber bare ikke, der kommer noget godt. Stonefish. Det er et action game. Ja, yeah, yeah. Det er et action game. Det er også et voldeligt. Oh. Det kom noget mest voldeligt. Free, det vil jeg gerne. Wow, kom man lige. What the? What's this? This is a car. What's this? Jeg skal gå i ninja bag en sag, det hedder ninja. Wow. Hej, fisser. Det var voldeligt. Jeg skulle komme blod.
Hey, fill the wood. What I do with food? It's got a full farm. I fill. Yeah. Love is blindness. I don't ever see you to wear the night. Blindness. Nå, ja, det er jo ligesom det der afsnit, der hedder hurtige bevægelser. Ikke så cool. Nej, det var dårligt. Nå, hvem skal jeg drikke først? Det tror jeg, vil jeg have. Wow, jeg dræbte julemanden! Love is blind, man. Okay, jeg skal lige hjem og drikke den. Wow. Nu skal jeg dræbe den lille pige. Au! Okay, det var lidt dumt og sådan noget. Væk, okay. Lille! Sådan. Ej, det er det! Kom nu væk. Kom nu væk. Det var tavligt. Dræber jeg din lille pige? Love is blindness. Slag, hvorfor jeg lige har fået en sang på en. What's up with the night? Blindness. What the time you elsker mig. Se, jeg er mit eget billede. Jeg kan ikke lide mit eget billede. Godt så. Wow, hvor sejt. Okay, lad os spille en anden boy. Ej, jeg kommer til at sige en anden boy. Jeg vil spille Hitler. Spil dræb Hitler. Love is blindness. Jeg tror ikke, jeg vil lade gøre. See what you want the night. Jeg synes ikke, jeg er til. Det er så trampolin. Så er det ikke, jeg skal lige lukke det ud. Mommy, baby, baby, I love you, I love you. I love you, I love you. Baby? Baby, baby, I love you, I love you. Baby, I love you, I love you. Okay, det blev lidt af. Det blev lidt for voldeligt der til sidst. Nu ved jeg godt, hvad fanden det er. Hvad kan man ikke undgå at få en skade? Sådan.
jeg klarede det faktisk. Love is blind, man. Jeg kan jo ikke have en rundt over for den. Skønt. Den der blodpil skulle også lige komme og tage mig. Jeg har spillet helt godt til den. Ungalo. Jeg ved ikke, hvad det er. Love is blindness. What the night? Bare sidst jeg sagde før. Stonefish, stonefish, I love stonefish. Vi kan gikke på gaming tale. Gikke på gaming tale. Gikke på gaming tale. Love is blindness. I don't wanna see. With the night, come down, yeah. My heart, I'll tell you. Down now, down now. Hey, where's the end? What's the beginning of that? You have seen Glow Ring before. Ah! What do you want? Jeg kan ikke ind forkert. Shit, jeg fik jeg ikke noget. Nej, nej, det var en forkert! Pish. Åh, jeg er på et sted her. Jeg bliver nødt til at gå igen. Jeg hader, når det ansigt kommer. Jeg kan godt huske det. Det var... Nej! Det var helt vildt. Shit. Nej! Yes, det var den rigtige. Det var godt. Nej, ikke det. Nej! Okay, nu prøver jeg det. Det var den her. Så var det. Nej! Nej! Lort! Okay. Ja, nu kan jeg godt. Det var den her. Så godt, jeg kan finde ud af. Nej! Jeg kommer hele tiden til at komme derhen. Okay, nu gør jeg det. Det var den her. Så var det. Den her. Så var det den her, så her, så må det være den her. Shit, det var den forkerte. Okay, nu tror jeg godt, jeg kan den lige nu. Love is blindness! Jeg fatter slet ikke, hvorfor jeg hele tiden kommer til at lytte. Jeg ved det. Det er sådan en dårlig musik. Hvad er det sådan? Ja! Jeg skal stoppe nu. Jeg må stoppe nu. Hej. Tisne sig.